altså ikke fordi jeg ikke ved, hvor vi er kommet til. Jeg skal bare lige se, hvor langt vi er nået. Se, der er mange, der har spurgt os om sådan gennem årene, om det, vi står og laver her på scenen. Om det egentlig er noget, som vi finder på stedet, når vi står her, eller om det er noget, vi har planlagt. Og det er rigtigt. Og det kan jeg vil selvfølgelig godt røbe det, ikke? Altså, det er jo naturligvis noget, som vi finder på stedet. Og passer ikke. Der er selvfølgelig en masse ting, som er planlagt, ikke? Men jeg vil sige, sådan halvdelen af det, der foregår, det er naturligvis ren og skær improvisation. Ja, så ved I det. Ja. Så hvad skal vi nu finde på? Har du nogle gode idéer, Preben? Hvad med dig, Thomas? Far, mor, børn. Nej, det gider jeg ikke igen i dag. Jeg har faktisk en god idé. Jeg har en god idé. Hvad med, om vi leger lykkehjulet? Ja! Så vil jeg være Bengt Buhr. Nej, han er alt for kedelig. Ham skal Preben lave. Det er noget! Jeg skal i hvert fald ikke være Bengt Buhr. Hvis jeg skal være noget, så vil jeg være Katarina. Og Katarina er en hest. Må jeg lige se den igen? Ja, Preben, du ligner Katarina. Det er pragtfuldt. Du er Katarina, så er jeg Bengt Buhr. Hvad skal jeg så være? Ja, nu jeg kigger nærmere efter, kan du så ikke være lykkehjulet? Jo, Thomas, det kommer til at køre for dig, du. Vi har et veloplagt publikum, men det behøver vi ikke præsentere. Men til alle gode lykkehjulsudsendelser, der er det meget nødvendigt, og meget vigtigt, at man har en rigtig flot fanfare. Velkommen til lykkedes udsendelse nummer 7017. Og vi lægger hårdt ud med en kategori fra Katarina. Og Katarina er ansvaret for min fine far. Hvad for en? Ansvaret for min fine far. Hvad for det? Svars på specifikt, min far. Kan du lige viske det til mig? Svars på specifikt, min far. Nå, 3-1. Og vi har 3 kendte mennesker til at dreje på lykkehjulet i dag. Og den første, det er Claus Riskær Pedersen. Claus Riskær Pedersen, kom frem og drej på hjulet. Og desværre, Claus, du gik for lidt. Men den næste deltager, han er virkelig pot og pande med gryder. Det er nemlig en mesterkok. Velkommen, Søren Gericke. Ja, det er fandt, det er sgu sjovt. Det er sjovt, du kalder mig mesterkok. Det er der altså ikke ret mange, der gør mere. Altså, ja, skide sjovt. Ha. Man er vildt imod. Ja, sjovt, du kalder mig, fordi der er ikke ret mange mere. Nu røg på gaden, så kommer der ind over på den anden side. Hej, mesterhak, mand. Mesterhak, ikke? Det er sgu ikke sjovt, vel? Det er ikke sjovt at høre fra en nation, der er pisse ligeglad med, hvad de putter i munden, ikke? Altså, danskerne laver mad, det ved vi jo alle sammen. Når danskerne laver mad, så kommer de et eller andet lort ned i en blender, man så... Man her, der inviterer de moster over fra Jylland, du, til at få lorens gildbad med flødeskum og kaviar, ikke? Okay, det skal de også have lov til at lave, hvis de kan lide sådan noget. Ja, ellers skal de gå en tur med børnene, der fandt de vel ud, naturligt. Okay, lige meget. Altså, bare de bruger noget ordentligt råb. Husk det, ej. Bare du bruger noget ordentligt råb, når du laver noget. Så. Nu skal vi altså til at dreje på lykkehjulet. Tag fat, Søren, og drej. Tik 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 tik
kan da også være, du har haft gæster derhjemme, ikke? Så, så. Så jeg spiser mig, fylder jeg med mad, ikke? Det der forlovskab, ikke? Hold kæft, mand, jeg har glemt desserten, mand. Jeg har glemt desserten, mand. Der er ikke noget mesterhak, der hjælper mesterhak, ikke? Det kan jeg godt. Glemt her. Hvad gør man så? Friske, franske oste. Det lærer vi helt tilbage fra skolen, mand. Gå børn her, ikke? Ikke til franske. Dengang. Lad være at købe danske ost. En dansk kanonost, mand. Det er danske emme, hører mig, mand. Det kommer så hul i jord med papir omkring, mand. Smager som ben, der sover, ikke? Friske, franske ost. Så, nu skal vi altså til at gætte et bogstav, lykkehjulet her. Kom. Et bogstav, Søren. Å som ost. Nej, det var desværre ikke noget. Åh, Søren, så vi hiler hurtigt videre til den tredje deltager, en dame, som har gjort sig særdeles meget bemærket inden for medierne de sidste par år. Men sig mig engang, Lotte Heise, hvorfor er vi mænd så kedelige? Aha. En bog, kunne jeg forstå. Lotte, hvor mange sider er den bog? Lotte, ikke så hurtigt. Lidt langsommere. Ja, jo. Det kan da godt ske, Mimi får en ekstra tur. Men Lotte, vi skal til at i gang med lykkehjulet. Tag fat og drej. Du skal bare dreje, det laver selv lyden. $400, Lotte, vi skal have en konsonant. Et B som billedbladet. Og der er hele 10 B'er, 4.000 kroner, ganske flot. Og du vil gætte, hvad skal der stå? Der skal stå som er titlen på din nye bog. Tillykke til Lotte Heise.